Men godmorgen. Godmorgen, venner. I dag der er det mandag. Klokken er 06.19. Jeg var oppe på 5. Ja. Vi er på vej til Tivoli nu. Men det bliver mega fedt. Du er der for sådan 3 timer. Så nu er der en halv time tilbage, og kan du finde derhen? Nu er vi endelig kommet frem. Og vi står med banegården bag os. Og skal... Nej, det kan I venter på, at de åbner. Ja, vi venter på, de åbner. Der går lidt tid, men vi håber, at vi... Ej, vi skal også lige gå derhen. Ja. Ej, det er virkelig cute. Nu står vi ude på Tivoli, jubi! Og vi skal vente en time. Ja, en hel dag, der var i blok på massen, ja. På Mac'en. Nu kan vi få lyst til det gamle rutsjebane. Kom du lidt? Smil! Wow! Kom nu lidt på en lille. Nu er vi på Joe's. Vi har lige prøvet dæmonen, når det gik i tårn. Men det var mega fedt. Det var mega sjovt. Det var der. Og nu venter vi på vores mad. Og vi holder lige bord. Ja, vi hammer sultne. Det er godt. Og om en halv time skal vi mødes med hammer og julehold, hvor vi skal lave anden opvisning. Nu er det Astro. Nu har vi lige taget opstillinger. Og om 10 minutter, så skal vi lige varme op. Forfra, fordi de har meget mega meget bagud. Sådan 30 minutter eller sådan noget. Det er det, jeg kunne sige. Hold da op. Ja, det var det. Vi lige lavede opvisningen om 2. Og det var fucking fedt. Det var fucking fedt. Eller... Altså, vi stemplede bare og sagde, fuck, vi får hammer med. Ja, det gjorde vi nok. Og det var fedt. Ej. Nå, Hej. Filmer du? ja, jeg kunne spille med. Kom der med derhen. Må I så i kø til det der? Nu vil I høre alt det, jeg har lavet, imens Tilde var i Scary House. Jeg har købt sådan en her, og klaget over den og fået den her. Så har jeg været i Hulum Hejhus, så har jeg lavet sådan en skib, der er rup. Så har jeg været i sådan noget bane-en. Tak. Og ja, det er en gammel rusmand igen. Ja, jeg har også prøvet en gammel rus. 46. 48.